Efter 10 minutters pause, så kommer vi til anden runde. Fortsætter vi med nye kandidater. Og det er fra Upernavik, der har følgende spørgsmål. Hvornår begynder I? År. Tusarluangila sunappineqa. Kimmi nangeqqulaaruk apeqqut. De er syge, men i Grønland, de har ikke, det bliver ikke, altså, det er et meget spændende spørgsmål, men når det drejer sig om din lov, som gælder i Danmark, som også blev gældende i 2018. Men med hensyn til sikkerheden af de grønlandske sømænd har man ikke tilføjet det i loven. Derfor vil vi fra netop sørge for at få det tilføjet, sådan at det bliver også inddraget i lovgivningen. Tak for spørgsmålet. Det er meget vigtigt spørgsmål for grønlandske sømænd. Det er rigtigt, at det danske sømandslov gælder i Grønland. Det er også rigtigt, at det er meget utydeligt med hensyn til sikkerheden for de grønlandske sømænd i denne lovgivning. Derfor tror jeg, at det er vigtigt, at alle partierne tager spørgsmålet op for at sikre og tilpasse lovgivningen til de grønlandske forhold, og ikke mindst for sømændene. Så lad os fælles om det. Skal det være lov for sømænd? Det er ikke første gang, man har taget det op. Vi har jo haft sømænd i mange år. Og derfor synes jeg også, at det er på tide, at det bliver tilpasset til det grønlandske folk, sådan at vi også sikrer deres sikkerhed. Jeg synes, det vil vi meget gerne være med til at drøfte det. Hvad siger jeg til denne lovgivning? Lovene skal tilpasses til Grønland. I det de er på vej til selvstændighed. Love, som vi bare har overtaget fra Danmark, det skal tilpasses til Grønland. Og det er på tide, at det skal tilpasse. Jeg synes, det er en af de meget vigtige opgaver, vi har i fremover, som vi også gerne vil være med til. De vil gerne have ny lovgivning. Det er meget, meget vigtigt for, at når man laver lovgivning, at og hvis det skal gælde i Grønland, at det gælder tilpasses til det grønlandske forhold. Og
ikke mindst også turistbådene. For eksempel, at det bare ikke sejler lige op til de store isbjerge her, uden at de med sikkerheden, synes jeg, at det skal tilpasses. Der er ikke nogen tilsyn med noget af det. Jeg synes, det er vigtigt, at vi skal tage det op. Der er tale om lov for sømænd i Grønland. Jeg synes, det er meget, meget vigtigt. Både sømændene, også alle de skibe, der kommer til Grønland, de skal også vide, hvad det for et forhold, der er heroppe. Sydratist, Samarbejdspartiet. Søfartsloven. Skal vi have vores egen i Grønland? Selvfølgelig vil vi meget gerne være med til at arbejde. Og vi skal først hjem til Søfartsstyrelsen, og så derfra kan vi så lave lovgivning, der tilpasser til Grønland. Hvad siger Inuit Ataqatigiit til Søfartsloven? Vi har taget det op i Inatsisartut, og det bliver behandlet i Folketinget. Og jeg er sikker på, at det vil blive taget og blive støttet. Og det er meget vigtigt, at vores søfartslov tilpasses til det grønlandske forhold. Og ikke mindst deres sikkerhed, sagen kører. Så du er med enig i, at man har søfartsloven i Grønland. Som sagt, sagen er startet, og det vil blive behandlet også i Folketinget, og det vil blive drøftet i Inatsisartut i sidste ende. Martin Magnussen har et spørgsmål vedrørende Selskin. Os vælgere og jer, der stiller op. Hvem vil være med til at forhøje priserne på Selskin? Her tænker vi yderdistrikterne. De har meget lidt indtjeningsmåligheder. Fanger. I det hele taget, der er ingen indtjeningsmulighed, når man siger Qaanaaq. Jeg tror, det er 179 dage, hvor der er mørketid, og de har meget lidt mulighed til at indtjeningsmuligheder. De er jo blevet ramt i forvejen af det amerikanske base deroppe, fordi det bliver flyttet til Qaanaaq. For verdens øjne, de kigger meget på arktiske forhold. Hvad er det, I skal reklamere fra Grønland? Hvem vil arbejde for at indhandlingsmuligheder for Selskin med god pris? Det er priser på Selskin.
Hvad siger I fra Samarbejdspartiet? For vi kan bruge kongefamilien. De er i hvert fald god reklame, når det med hensyn til selvskib. Verden skal forstå, at grønlændere er ikke vegetarer, og det er meget, meget vigtigt for kulturen selv og skinnet, og jeg er meget, meget enig i dette spørgsmål. Grønlandske samfunds indtjeningsmuligheder er meget, meget forskellige. Den skal ændres sådan, at det bliver mere lige indtjeningsmuligheder i distrikterne og så de store byer. Nu er bedre priser i selskab. Først må der skal være indhandlingssteder i alle bosteder. Og man mangler skinnet. Man har lige aflevet masser af mink, og det har været og det er væk nu. Så kunne vi jo i stedet reklamere, og det er lige så god skin til, som mange mangler i verden, i stedet for minkpels. Og jeg synes, det er en god tid at reklamere det. Hvad kan vi gøre for det? Tak for spørgsmålet. Og selvskin, det er jo utroligt flot skin. Det er jo det, at hele verden ikke har set det. Jeg synes, at vi også skal være med til at forberede mulighederne for at indhandle sådan noget som selvskin til verden i forbindelse med lufthavnsbyggerierne. De er en af vejene til, at vi virkelig har mulighed til at sælge selvskin ud i verden. Så vi skal være gode til at reklamere det, og det er første gang, at alle øjne fra verden er rettet mod arktiske, og det er med os til Grønland, så lad os prøve den mulighed. Hvad siger I til bedre selskabspriser? Vi skal huske, især i Nordgrønland, når vi siger erhvervet, der har vi gode priser for hellefisk, og priserne på sælskin. Derfor skal vi også huske, at hvis landskassen kan give tilskud til sælskinspriser, og produktion af sælskin i Sydgrønland, tror jeg også, at de derfra også kan forsyne Sydgrønland med det, og måske også bedre kan betale sig. Der er tilskud på nogle steder i forvejen. Så længe sælskin er så billigt, som det er i dag, så er der er ikke rigtig at producere det. Så prisen må forhøjes. På Queensland mangler sælskin. Og hvis vi skal have flere sælskin, så må vi også give mere i priserne til fangerne, sådan at man kan få produceret endnu flere sælskin. Tak.
at i form af tilskud for at iværksætte forskellige indhandlingssager på kysten. Mulighed til at indhandlingsselskab med bærepris. Det er meget, meget vigtigt spørgsmål. Tak for det. Der er 3 ting, som er vigtige, som vi skal rette op på. Første, de steder, hvor man ikke har indhandlingssager, de må iværksættes, sådan at de også derfra har mulighed til at sende det videre til især ødistrikterne, hvor det kun har selskab mulighed til deres indtjening. Jeg synes, at det er på tide, at det offentlige må være den første til at løfte det op. Og det steder, indhandlingssteder, kan helt ikke accepteres mange steder, som de er i dag. Kvaliteten. Nogen sender deres selskab og betaler fragten til Queensland. Det kan ikke passe. Har vi altså realistisk, jeg synes, i forhold til så mange andre, som kører, vi må spørge EU, der er mange lande, der ikke kan købe selskab. Der er ingen, der må tage de gode varer fra Grønland ud af Grønland. Jeg synes, at vi skal bære i vejen for, at det skal være muligt at snakke med EU om det for at få en løsning. Først mange tak for spørgsmålet. Vi har hørt til det spørgsmål mange gange, også i kommunalpolitik. Man starter indlandingsstederne, så starter det godt, og så stopper det. Derfor synes vi, at vi fra Inuit Ataqatigiit vil gøre, hvad vi kan for at genstarte, og så med bedre priser, sådan at det kan betale sig. Vi er åbne for at give tilskud til bedre priser. Og så må vi selv bruge det flotte ting, og sociale medier og de muligheder, vi har. De gode muligheder med tekniske faciliteter, vi har i Grønland. Det synes jeg, at vi godt kan reklamere det med. Hvad siger I til det? Vi skal opstarte indhandlingssteder til selskab. I forhold til de indhandlingspriser, fangerne får, og bagefter sælge det via, der er meget forskel i priserne. Da vi i Atassut har mennesket i centrum, synes vi, at vi skal realisere denne rigdom, vi har i Grønland. Så vi skal ikke sige, at det ikke kan betale sig. Skind bliver jo brugt til støvler og tasker og frakker og pelse og
Men de lave priser til fangerne, det kan vi ikke være det bekendt, når hvis de skal leve, så må vi have det bedre vilkår. De forhindringer, der indtil har været mange starter indhandlingssteder, men de har, som har vist, at de ikke kan løbe rundt. De er fangerens pris, vi skal forhøje, når det indhandles sælskind. Og så vil de kunne løbe rundt. Kimi. Den næste spørger er Hans Petersen, når han har et spørgsmål om abort. Og jeg håber, at I kan få lov til at forklare først. Jeg har i 98 dage blevet behandlet med Meknæ, og i 17 i Nuuk, og min behandling i Nuuk, der får jeg hele tiden at vide, at blive behandlet det er helt gratis, og det er overhovedet ikke, forholdene er overhovedet ikke sådan. At hvis I tror, at min behandling har været gratis, så kan jeg fortælle jer, at det har kostet mig 133.000 kroner at blive behandlet. Hvorfor hvorfor bliver vi grønlændere, bliver vi færre og ikke flere? Nyfødte bliver færre. Dem, der får provokere abort, bliver flere og flere. Hvorfor går tingene den anden vej, end det skulle? Vi kan ikke blive ved med at blive flere. Hvem er der nogen, der kan svare på, hvor meget det vil koste at blive personlige omkostninger, når man bliver behandlet i sygehusene i Grønland? Man plejer at sige, hvordan vil vi gøre ved, at vi bliver flere borgere, demokraterne? Tak til spørgeren. Det er et vigtigt spørgsmål. Når vi ser på vores bevillinger til sundhedsvæsenet, hvor højt det er, og mange tak for spørgsmålet, fordi der kommer ind på, hvad vi personligt selv kan gøre for vores sundhed. Og abort provokerer godt. Abort koster 9 millioner kroner i Grønland om året. Patientbehandlingen skal vi hjemtage, fordi du siger, at der vil ikke blive flere, men at det ældre bliver flere, og vi har brug for mange flere ansatte. Med hensyn til vores status i befolkningen her i samfundet, så skal vi begynde at snakke om, hvordan vi kan gøre vores sociale lovgivning bedre. Fra demokraterne vil vi foreslå, at vi skal begynde med etableret familiecoaching. Derved kan børnene få en tryg opvækst.
og derved kan det fremtidige der kan vi blive flere, og det vil blive fyldt flere, som vi sørger for, at Grønland stadigvæk opretholdes. Når vi skal blive flere, hvad skal vi gøre? Partierne lok. Vi ved nok alle, vi ved nok, hvad vi alle skal gøre. Hvis de provokerede aborter skal blive før, hvad skal man gøre? Jeg håber, at alle gravide skal rådgives, og det skal være en klar mulighed, at det er vejledning og rådgivning omkring graviditet. Og målet skal være, at der skal være færre aborter. Stærke familier og familier, der har gode vilkår, vil vi have etableret her i Grønland. Det er derfor, at det er meget vigtigt, at med en god rådgivning og også oplysning, selvom vi bruger mange penge til oplysning, så vi forhandler nok være med til at snakke om flere midler til oplysning, med det mål, at der skal blive færre provokerede aborter. Karl Tobiasen, vi bliver flere eller færre, blev det sagt. Vi skal blive flere. Hvad skal man så gøre? For det første vil jeg sige, at sundhedsvæsen, som vi ellers kan bruge bedre til i andre områder, bruger vi til aborter. Sundhedspersonalet, der arbejder med at undgå, at de unge får foretaget aborter. Der skal man bevilge flere midler til dem, sådan de kan blive flere. I de store klasse, men jeg begynder med, at de store klasser har dukker med hjem, babylignende dukker med hjem. Det er rigtigt, at vi skal arbejde for, at der skal flere, der fødes, fordi at der bliver flere og flere ældre, som man skal servicere og arbejde for. Det kan ikke være rigtigt, at man bruger midlerne til områder, man ikke behøver at bruge. Man ønsker, at der bliver flere i befolkningen. Hvad skal man gøre? Man kan bruge piller til provokere aborter, og så vi behøver ikke at bruge flere penge til området. Der er mange af befolkningen, der ikke er tilfreds med forholdene her i Grønland, og derfor flytter til andre lande. Og vi er nødt til at tjene flere penge, og hvis befolkningen får derved at få bedre livsvilkår, så vil det blive flere, der gerne vil bo her i Grønland. Vi er nødt til at udnytte vores ressourcer bedre, således at der vil blive flere midler til det område, som vi er nødt til at udvikle. Sofia Maria, at hvis der skal være færre aborter, hvad skal der så gøres? Jeg har altid tænkt på, når tallene
bliver høje. Hvorfor begynder man så at gå noget politisk, og det burde ikke være sådan. Vi har et lille samfund, vi lever i, og vi kan sagtens gøre tingene bedre. Provokeret abort hos unge er for høj. Hvis vi skal ændre dette, så skal vi sørge for seksuel undervisning. Give eleverne i Nuuk, der man begyndt med seksuel underholdning, og så vejlede dem. Og man skal tilpasse oplysningen også til helt små børn. Derved kan vi få en bedre tingens tilstand her i Grønland. Hvad vi gør er der er en af de vigtige områder, som man skal arbejde med. Man skal gøre det klart over for befolkningen, at det vi gør, er vi selv ansvarlige for. Ikke kun sige det, men befolkningen skal gives værktøj og forklare dem tingens tilstand. Og det er vigtigt at sige, at livet er vores, så lad os passe godt på det. Når folk får gives ansvar, så begynder at kunne løfte sammen med resten af befolkningen. Man kan ikke bare sige tingene. Når et menneske får det rigtige værktøjer, så begynder det at få et bedre liv. Hvis vi strammer kriminalloven, så vil der blive flere midler, så vil vi få flere midler til sundhedsvæsenet, og kriminalloven her i dag er for slap. Vi skal blive flere i Grønland. Hvad skal vi gøre i Inuit Ataqatigiit? Men tingene skal vægtes. Vi mener i Inuit Ataqatigiit, at familierne er også nødt til at være med til at få et bedre liv. De selv at få et bedre liv. Familien er også nødt til at snakke med deres teenager omkring seksuellivet. Og vi skal også og forældrene er nødt til at være med til oplysning over for de unge. Det man skal vægte, det er menneskelige rettigheder, om man skal have en abort eller afspærre barnet. Så jeg mener, at hvis vi får familien ind i arbejdet, så kan vi forbedre tingene. Og den næste spørger er Jes Bertelsen. Det er omkring pension. Beskatning af pension. Jeg vil spørge alle partierne, om man kan udfase beskatning af pensionen. Det har man også snakket om før. Vil vi arbejde for, at fordi vores pension, en tredjedel af vores pension betaler vi til skatten. Og det, vi skal leve er mange gange kun lidt over 3.000 om måneden.
når vi har arbejdet for eksempel i 53 år. Hvorfor skal vi leve under sådan hårde forhold, når vi er blevet ældre? Vi har været med til at udvikle Grønland. At det er nogle af kandidaterne, som vi har sørget for, da vi siden det var børn, så give os noget tilbage og udfase beskatning af pensionen. At ældre talsmanden også med tanke på, at ældre talsmanden er stoppet. Ufast beskatning af pensionen fra Nalok. Hvad mener er enig i det? Tak for spørgsmålet også. Selvom man har snakket om det i mange år, så har man ikke gjort noget ved det. Fra Nalok vil vi arbejde med det. Og i vores valgoplæg, valgmateriale, så har vi nogle tiltag, som vi vil arbejde med omkring det ældre. Vi kan ikke blive ved med at acceptere, at de dårlige forhold, som vi giver de ældre. Så vi vil arbejde med dette forslag, at det bliver vedtaget. Ældre, der er gift med en, der stadigvæk arbejder, er man nødt til at stoppe og lege med den. Ved at nedsætte deres pension på grund af ægtefælden er på arbejde. Eva Kassler, hvad vil gøre ved pensionen? Beskatningen af pensionen. At der synes arbejder godt for det ældre, og den udmelding, som spørgeren har, er rigtigt. Vi har meget at takke det ældre for. Dengang der blev lavet nye regler i 1991, der blev det sådan, at ældre, der får pension, når deres ægtefælle arbejder, så får de nedsat deres pension, og det kan vi ikke blive ved med. Og beskatningen af pension skal udfases helt. At det ældre, som får pension skal også kunne arbejde ved siden af. Det berejer ved sit op, er vi nødt til at stoppe med. Og på grund af, at vi ikke respekterer de ældre, så har vi fået flere og flere unge der, som er meget hårde ved andre. Skal vi arbejde for nedsætte i beskatningen af pension? Det skal helt væk. De ældre er dem, det vi skal takke. Endnu er der ret til at udfase af beskatningen af pension er enig i det, for endnu er der ret til. Når man har arbejdet i mange år, så forventer man at få et trygt liv med penge nok til livet. Vi har arbejdet med det i Inatsisartut, men vi har fået det op i Inatsisartut, men det flertal var ikke inde i vores forslag. Og de andre partier i den næste valgperiode rækker vi hånden ud til samarbejde
de ældre flytter til andre nordiske lande for at få et bedre liv. Så vi skal fortsætte med arbejdet omkring at få de ældre få bedre livsvilkår. Vi håber, vi bliver alle sammen ældre engang, så vi vil godt samarbejde med de andre partier for at få de nødvendige kræfter at beholde dem her i Grønland. Når man nedsætter beskatningen af pensionen, hvor skal pengene hentes fra? De blå partier har altid arbejdet for, at beskatningen af virksomheden bliver nedsat. Så vil vi se på fra Inuit Ataqatigiit komme med forslag om, at tingene skal være ligevægtige. Så vi vil godt have ældre i vores land og have et natur og et miljø, de kan leve som de kan leve i trygt. Hvad siger I? Vi hver eneste år, der snakker om det, og også ved enhver valg. Men når man skal til at beslutte, hvad man skal gøre, så begynder dem, der har lovet bedre forhold for de ældre, så begynder det at bakke ud. Og på grund af, at den ægtefællen har et arbejde, så er vi enige med de andre partier om, at man er nødt til at nedsætte stoppe med at nedsætte deres pension. Vi er ikke det ældre for lidt. Når vi skal til at når vi skal til at beslutte, så er vi nødt til at samarbejde om det. Vi kan ikke, om ikke så mange år, der bliver det ældre dobbelt i antal, og vi kan ikke bare udfase skatten, men vi er nødt til at snakke om andre vilkår, som vi kan forbedre. Som I siger, i Inatsisartut, så må vi sammen debattere, hvordan vi kan gøre livsbetingelserne for de ældre bedre. Så der er mange ting, som vi skal snakke om. Når det ældre, der har fået pension, de har kun lidt over 3.000 kroner, når skatten er trukket fra. Demokratet vil gøre ved det. Jeg vil først sige, at jeg vil undskylde over for det ældre, fordi at de har fået lovning på bedre forhold i mange år. Forhold, som man ikke har virkelig gjort eller implementeret. At en grunden til det er, at hvis vi giver dem flere midler, så vil deres politik kan blive nedsat. Og det er derfor, at vi har brug for indtægter fra fiskeriet og mineindustrien, sådan at vi kan få flere indtægter til at kunne forsørge de ældre. For det er ting, vi vil, dengang, at der blev fransk om at nedsætte
beskatningen, der har vi ikke vil være med til, på grund af, at vi ikke mener, det er den rigtige vej at gå. Jeg har været lidt igennem, at da min far begyndte at få pension, hvor han arbejder hårdt i hele livet, de penge, han får, er overhovedet ikke nok, specielt når man har ægtefæller, der arbejder. Jeg vil også sige, med hensyn til sundhedsvæsenet kan jeg heller ikke hjælpe til i det her, det vi snakker om. Hvis skatten skal ned, så er vi nødt til at se på de ældres boliger. Det skal få et trygt ældreliv, og det skal ikke straffes på grund af, at de har fået pension. Der bliver spurgt om, hvad der skal gøres for, at de ældre får bedre liv. Man er nødt til at taksterne er nødt til at affølge pristallet. Vi er nødt til at lave pensionsloven om. Jeg vil også sige, når vi er overhovedet ikke inde i, at man skal fratrække sin pension på grund af ægtefællen arbejder. Med hensyn til skatten, så er vi nødt til at snakke om, fradrag kan forhøjes, uden at udfase beskatningen af pension, så kan man forhøje fradrag, således at det kan få flere penge til rådighed, selvom deres pension bliver højere. Vi er nødt til at samarbejde i stedet for at gå efter hinanden hele tiden. Tiden går hurtigt. Anden del af vælgermødet er allerede gået. Vi fortsætter med vores vælgermøde om 10 minutter. Vi ses.